Kan du se, hvad der står her? Ja, nu skal vi være stille. Det var bare lyden, der er jo ikke lyd. Ja, det kan jeg. Vi skal jo høre PLC'en. Ah, fuck. Så optager vi en lydfil med PLC'en og klikker ind. Ja, okay. Klik. Klik, klik. Kan vi se noget herude? Ja. Og så står der sådan en computer og siger klik. Ja, klik. Du kan da ikke rigtig høre det, altså. Det er stadig andet. Men det er stadig kun højtaler fra en værter. Ja. Det er ikke værende, så det er så den her lyd. Skal sådan noget porno-jazz i baggrunden? Altså, jeg er sikker på... Altså, den der film, bliver den god? Kommer du til at se den bagefter? Hvorfor bliver den ikke god? Det er bare sådan, man skal så have noget at stå og fortælle om, så vi kan dokumentere, at det har virket, hvis det er. Man må se de skifter derovre. Her kan du se, at det er jo det... Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor vi ikke bare kan lave de der 3 film, så klippe dem sammen. Altså det der med at køre kamera sådan der rundt. Det kan man se. Så forklarer vi det bare den rækkefølge. Okay. Skal vi prøve at sætte den over på Jeppe? Sætter den over på manuelt? Ja, så skal du ikke stoppe filmen så? Nej. Kører den tilbage derovre også? Ja, så kører vi den tilbage. Sætter vi den her til den. Ja. Ja, manuelt det er lige meget, der behøver den ikke at køre tilbage her, og bare sætte den til manuelt. Sådan. Skal jeg så trykke rundt i? Ja, så der man lige kører ind til den stopper. Sådan der. Så kan du klikke. Så klikker du på en eller anden. Så klik ned for eksempel. Se, så kan vi se herovre. Whoops. Den kører ned. Og hvad klikker du på? Kører op. Og så kan vi se her. Nej, den kører op. Ej, det er ikke noget stykker. Frem. Er det ikke TSM over i Rumkorvågen overfor en? Nej, det er helt derovre. Nå. Det er vores... Sådan. Det tror jeg vist er fint. Den derovre, Nu gider vi